hedder Kobi Blau og er ansat på Ennegård, hvor vi har 166 års kør, og det er Svend Erik Ennegård. Min funktion her, det er primært at passe skallene, det er mit ansvar, og jeg gør også lidt. Jamen det er jo så nemt at bruge det her. Det opløser sig selv i vandet, så man ikke skal blande det. Så er der lige et brev hernede i 2 liter håndvarmt vand. Jeg har brugt Hydrofit i godt et halvt år, siden september 2011. Og hvordan er det, du bruger det sådan det daglige? Er det kun på syge kalde, eller bruger du en forebyggende også? Altså lige så snart der er en kalv, der ikke vil drikke sin mælk op, uden der måske er tydelige tegn på diarré, så bruger jeg det. Så får de Hydrofit for ligesom at stabilisere maven igen. Ja, det er jo tit det, der er problemet. Hvor mange breve Hydrofit bruger du sådan cirka per syg kalv? Jeg bruger cirka 4 per kalv. De får Hydrofit i 2 dage, og så er det mælk igen. Hvordan mener du, at kalven reagerer på mælkefodring efter den har fået Hydrofit? Er det nemmere at få tilbage på mælk? Ja, altså der er ingen problemer der. De drikker mælken lige så snart de får den igen. Har Hydrofit med til at minimere jeres kalvedødelighed? Det har i hvert fald været med til, at jeg har behandlet flere kalve med penicillin mod diarré. Kalvedødeligheden har som sådan ikke været et problem her. Men jeg kunne da forestille mig, at det kunne være et rigtig godt produkt at bruge i besætninger, hvor det er et problem. Hvorfor er du mener, at Hydrofit er så godt at bruge? Fordi det er så brugervenligt. Altså det er jo så nemt, som det kan blive. Det er bare at blande pulveret i 2 liter vand, og det vil jeg da mene, alle kan finde ud af. Er det så Hydrofit, er noget, du kan anbefale til andre? Helt bestemt. Jeg synes, det er rigtig, rigtig nemt at bruge i forhold til så mange andre produkter. Det blander op af sig selv, og kalvene vil rigtig gerne have det.